Hvad er det? Må jeg se, hvad det er? Bananer. Hvad er det? Er det en and? And. Det er en and. Må jeg se, hvad det er? Det var hønen. Det var hønen. Det er grisen. Det er grisen, skat. Hvad er det, grisen siger? Ja. Hvad siger grisen? Ja, pekola. Ved du, hvad det hedder? Et får. Får. Hvad siger fåret? Ja. Mæ. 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 Så mangler du lige det sidste. Hvad har vi der tilbage? Er det katten? Ja. Hvad siger katten? Ja. Hvad siger katten? Miau. Miau. Oliver, det var flot. Så har du lavet hele puslespillet. Hov. Ja. Gør du ondt i fingrene? Ja. Ja. Så, det var flot. Hvor er du dygtig. Det var alt for nemt, Oliver. De er alt for nemme, de der. Så. Var du dygtig. Var du dygtig. Det er hvalen. Hvor er hajen? Det er hajen. Og hvor er fisken? Ja, det er også en fisk, men det er en stor fisk. Den hedder en hval. Hvor er den anden fisk? Den anden fisk? Ja, det er også en fisk, det er rigtigt. Og skildpadden? Ja. Ja, skildpadden. Ved du, hvor skildpadden er? Ja. Ja. Ikke? De er lidt svære, de dyr der. Ja. Så har du lavet en bunke. En bunke af fisk. Så skal de alle sammen på plads. Kan du sætte dem på plads op i puslespillet? Ja, de skal derned. Hvad for en skal først? Det er hajen, den der. Den ved du godt, hvor skal være. Den ved du godt, hvor skal være. Nej. Ikke der, nej. Ikke der. Ja, det var flot. Det var flot. Så det var hajen. Og så er der blæksprutten. Nej. Så er der den store hval. En hval. Ja, så er der den lille fisk. Flot, skat. Så er der den anden fisk. Så er der den sidste. Ja, skildpadden. Skildpadden. Ja.
Ej, hvor er du dygtig. Hvor er du det? Mere nu? Okay.